Hej, jeg hedder Jens Vækkerby. Jeg står her sammen med Jørgen Emil Hansen, og vi skal i den her lille korte video prøve at fortælle jer lidt om tips og tricks, needs to have og nice to have, når nu vi har valgt at blive cykelmotionister. Vi har sådan cirka 100 års erfaring, Jørgen, så vi mener, at vi er godt rustet til at give nogle gode råd videre. God fornøjelse. Når vi er ude at cykle, så kan vi risikere at punktere, og derfor vil jeg vise jer, hvordan man tager et baghjul af. Det kan nogle gange være vanskeligt for en nybegynder at få et baghjul af, uden at blive fedtet til af kæde. Det første, vi sikrer os, det er, at kæden sidder på det største tandhjul foran og det mindste tandhjul bagpå. Derfor er det nemt at løsne hurtigbespændingen og lige trykke baghjulet af. Så det sådan. Og når det skal på, så gør vi jo det selvfølgelig modsat. Uden at fedte fingrene ind i kæden, så trykker vi lige sådan her. Klik. Sådan på. Når vi sætter baghjulet på, skal vi sørge for, at hurtigbespændingen sidder rigtigt. Det må ikke sidde sådan tilbage, fordi så kan folk risikere at komme ind og ride på denne her. Så hurtigbespændingen skal pege fremad. Sådan der. Ja, vi er punkteret på forhjulet, og jeg tager jo hjulet af. Det er heldigvis sådan, at forhjulet er sikret med en bestemt måde, så man ikke taber forhjulet, når man kører. Så derfor skal man lige køre rundt, så kan man tage hjulet af. Det er jo helt fladt det her. Man sørger for at se efter, om der er en sten i dækket, og husker at tage den ud med det samme. Der var en her, den klikker vi lige ud. Så er det første, man sørger for, det er at trykke dækket helt ind til siden, hele vejen rundt, helt ind til midten, så det løsner ude for kanten. Og så tager vi jo et dækjern. Så det er nemt, løst og der er 3, men vi skiller dem lige ad. Få fat i kanten hernede. Sådan. Sådan. Og så kan vi trække dækket hele vejen rundt. Så kan vi lige tage slangen ud. Sådan. Der skal lige, når man så sætter en ny slange i, det kan jeg gøre her. Vi kan godt bruge den samme. Pumper vi lige en lille smule luft i. Sådan. Finder ventilets hullet. Sådan, det er godt, man har kontaktlinser på. Så kan jeg se, det er her. Sørg for at få slangen med den der smule luft i, så den spænder dækket en lille smule op. Der er selvfølgelig mange måder at sætte i på, men jeg begynder altid modsat ventilen og presse dækket ned. Og jeg prøver lige at presse hele vejen op fra det øverste sted og nedad mod ventilen. Og det er bedst at tage
dækket på uden dækjern. Sådan, klik. Og det sidste sted ved ventilen løfter lige op, sådan der. Nu har man selvfølgelig ikke en fodpumpe med, men en almindelig pumpe. Vi gør det lige nemt med en fodpumpe. Vi pumper op til de der 7 til 7,5 bar. Og så på med hjulet. Vi skal lige sørge for at spænde ind i sikkerheden. Og så er den der. Klar til at køre. Jeg vil også fortælle lidt om, at vi har også nogle bremser på cyklen. Vi har forbremse, og vi har en bagbremse. Og hvordan bremser en bagbremse? Ja, den bremser i virkeligheden ikke ret meget. Hvorimod en forbremse, den bremser næsten det hele. Jeg vil sige, det er sådan en 80% nedbremsning med forbremsen og 20% med bagbremsen. Jeg vil lige om lidt demonstrere forskellen, hvordan det virker. Men I ved alle sammen, at i en bil, så er det forbremserne, der bremser på en bil, og bagbremserne bruger man kun til parkering. Så nu vil jeg godt lige vise jer, hvordan det er. Ja, nu viser jeg, hvordan bagbremsen virker. I kan se, nu klemmer jeg lige lidt sammen. Og så kan jeg faktisk med en hånd trække cyklen henad med et blokeret dæk. Selvfølgelig når der er mere med vægt på, men alligevel med vægt på, kan man trække cyklen hen. Nu påvirker jeg forbremsen og stille og roligt, og så når jeg blokerer, så kan du ikke flytte cyklen. Det vil sige, at når man bremser med forbremsen, skal man gøre det stille og roligt, forsigtigt, så man har føling med bremseevnen. Det er det, der er kunsten i at bremse en cykel ned. Det er altså 80% af bremseevnen ligger på forhjulet, 20% på baghjulet. Det gælder jo selvfølgelig om at øve sig i at bremse stille og roligt. Og det gør man selvfølgelig derhjemme og øver sig i at bare bruge forbremsen en lille smule, og I får følingen hurtigt, hvor effektivt forbremsen er. Det kræver øvelse, ligesom alt muligt andet. Ja, men jeg vil prøve at fortælle jer lidt om påklædningen, som vi skal cykle i. Jeg har jo et par cykelstrømper, helt almindelige cykelstrømper. Der er også løbestrømper, der virker ganske udmærket til det her, men en cykelstrømpe, det er en kort cykelstrømpe, tætsiddende. Dernæst så er det cykelbukserne, som er et rigtig, rigtig vigtigt element i den rigtige påklædning. Der er den her pude i, og når vi kører med cykelbukser, så har vi altså ikke underbukser eller trusser eller således indenunder. Det er bare numse i buksen, for ellers så får man altså en rød hale, hvis jeg skal sige det på den pæne måde. En cykelbukse, den er udstyret med seler, og der har jeg min egen model måske, men det tror jeg er den rigtige, hvor vi har en svedundertrøje inde i buksen, som her, og så selerne op over. Det her det er jo for koldt at køre i, så vi skal have nogle det, som vi kalder for løse arme og løse ben på. Og en arm, den ser sådan her ud, den skal vi have på her, og det samme med de løse ben, dem skal vi have op og sidde her. Så det vil jeg lige vise jer, hvordan vi gør det. Nu har jeg så taget det, som vi kalder de løse ærmer på, eller løse arme på. Jeg kan godt lide at sætte den, så den kommer op og fanger svedundertrøjen heroppe, sådan så at der lige er et stykke undertrøje imellem den her silikonekant, der er her. Og så har jeg nogle dejlige varme arme. Det gode ved det her, det er, når du er ude at cykle, og du lige pludselig får varmen derude og har dem her på, jamen så kan du altså meget let pakke dem sammen og lægge dem i din baglomme. Det løse ben har den samme funktion som den løse arm. Det er jo for at kunne holde varmen, men det er en dejlig nem måde at kunne have 2 kombinationsmuligheder på en træningstur. Jeg har taget benet på. Jeg kan godt lide personligt at have det inde under buksen, og så sørge for lige at trække godt op her.
og så buksen ud over her. Og så har vi altså lige pludselig en lang buks. Og igen, funktionen er god på den måde, at bliver det meget varmt på træningsturen, jamen så kan du altså lige stoppe ind til siden og tage de løse ben af og putte dem i baglommen. Og det samme, hvis det bliver koldt igen, jamen så på med dem igen. Cykeltrøjen, jamen uden på svedundertrøjen, og så er du sådan set mere eller mindre klar. Den udmærker sig jo ved at have 3 lommer her bagpå, som jo kan bruges til mange gode ting, som jeg vil komme lidt ind på senere. Men cykeltrøjerne fås typisk jo med både lang gennemgående lynlås og en 3/4 lynlås. Jeg personligt kan godt lide den lange lynlås. Den er nemmere at komme ind og ud af, når man skal. Ja, nu står vi jo indendørs, som I kan se, men udenfor der står det faktisk ned i stænger, som I måske kan høre. Så derfor har jeg jo monteret den her vest, som I måske kan se uden på resten af cykeltøjet. Og det er en fantastisk god ting at have med i baglommen på enhver træningstur. Den kan bruges, hvis vejret lige pludselig er ustadigt, eller hvis man stopper af en eller anden årsag. Det kan være for at få en tår drikke ved en købmand, eller det kan være ved en punktering. Jamen så er vesten altså rigtig, rigtig god og lige at tage på for at holde kropsvarmen. Så have altid en vest med derud, uanset om det er skyfrit eller det er dårligt vejr. Det er altid en sikker redning. Cykelhandsken er for mig et must. Det er det ikke for alle. Nogen kan ikke lide at køre med den, men den er rigtig, rigtig god at have på. Dels som en støtte, når du sidder og holder fast i styret, måske bliver svedig. Men de her puder, som vi har inde her, har altså også nogle funktioner i det tilfælde, at du skulle være så uheldig at snuble. Jamen så er det typisk, at man tager fra med hånden, og der kan den her så befri dig for nogle grimme hudafskrabninger i hånden her. Ellers så er det vigtigt at få en handske, der sidder til, så den ikke sidder og folder. Så det skal du lige stå og prøve nede hos en cykelforretning og se, om du kan finde en god handske, som altså sidder godt fast og til på hånden. Handsken er efter min mening et must. Hjelmen, jamen det er mustet over alle muster. Vi har jo ikke lovpligtig brug af hjelm i Danmark, men når vi cykler, så cykler vi med hjelm. Hjelmen får for manges vedkommende et sjovt udtryk, hvis man ikke har prøvet at have sådan en på før. Men når man har kørt med den et stykke tid, så føler man sig næsten nøgen uden den her. Det er vigtigt at få en hjelm, der passer i din hovedstørrelse. En hjelm kan indstilles her bagpå. Der er sådan en lille stille funktion der. Men ellers så skal hjelmen jo ikke presse, den skal ikke klemme. Og så er det vigtigt at lige indstille, således at den i siderne sidder, som den skal. Og det er sådan et lille syslearbejde, man skal lige sidde og hygge sig lidt med, og så skal den ellers bare sidde, sådan så den føles behagelig på hovedet. Og ikke for højt oppe, og heller ikke for langt nede, men lige sådan så, at man har en centimeter, siger jeg. Der er forskellige idéer om det, men en centimeter eller 2 her fra øjenbrynene og så op til hjelmkanten, så synes jeg, at den sidder sådan rimelig godt. Vi skal selvfølgelig have cykelsko på, og det er jo for mange både grænseoverskridende og underligt at få sådan et par sko på. Vi har nede under sådan nogle klamper, som vi kalder dem, som jo skal klikke os fast i pedalen. Det kommer vi tilbage til senere. Cykelskoen, hvis det er køligt i vejret eller lidt vådt, så har vi sådan nogle skoovertræk, som man kan have ud over, som der både holder på varmen og holder den værste regn og vand ude. Så det skal jeg vise jer på et senere klip. Cykelskoen kan jo som sagt godt være en sjov ting at få på. En cykelsko, den skal sidde til, den skal være tæt til foden, den må selvfølgelig ikke klemme. En anden ting, som der er vigtig, når I nu har de her cykelsko på, så er de altså ikke til at rende rundt med. Man skal gå så lidt som muligt i sine cykelsko, fordi klampen, altså den her nedenunder, den bliver altså slidt, og derefter kan den være svær at få til at klikke ordentligt fast i pedalerne. Så cykelskoen, den er til at cykle med, ikke til at gå rundt med, eller spille fodbold med, eller andre ting. Cykelskoen bruges til at cykle med. That's it.
Jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan I nemt derhjemme i stuen kan øve jer lidt i det her med at klikke ind i pedalerne og klikke ud igen. For det er en øvelse, I skal prøve at se, om I kan få ind på ryggraden. Pedalen ser således ud. Man skal have snuden af klampen, så at sige, ned her. Og så klikker man fast herinde. Skal jeg vise jer, hvordan det foregår. Så når du skal øve dig i det her, så er det noget med at få pedalen rundt, snuden ned, og så klikker du ned sådan her. Det er noget, der kræver en lille smule øvelse, frem og tilbage ved siden af skrivebordet eller sofabordet, hvad man nu har at holde fast i, inden du begynder at gøre det ud på landevejen, fordi det kan godt være svært at komme ud af dem her igen. Men når du ser ud af dem, så er det altså et vred. Du vrider simpelthen ud med hælen, og så bliver den altså releaset. Så øv dig i det derhjemme, sådan at du får den her funktion ind på ryggraden, og så når du kommer ud på landevejen, jamen, så sidder den der nogenlunde. Held og lykke med det. Jeg har lidt ting her på bordet, som er både neat og nice to have på cykelturen. Hvis vi starter med cykelhjelmen, så har vi været inde på den før. Den er altså absolut et must, at vi kører med den. Det er ikke godt at falde uden cykelhjelm på og slå hovedet ned i asfalten. Jeg har prøvet det, og det er ikke anbefalelsesværdigt. Så vi kører med cykelhjelm. Oven på hjelmen, der har vi et par cykelbriller. Og cykelbriller fås i mange forskellige variationer og prisklasser, og det gør hjelmen selvfølgelig også. Dem her, de er lavet med styrke i, således at jeg kan se på mit ur eller på min telefon, uden at skal have læsebriller med. De skifter også farve ud fra lysforholdene, så det er en god ting at have. En ting er, at man har nogle funktionelle ting ved brillen, men den hjælper altså også i dårligt vejr, så vi ikke får sten og anden skidt op i øjnene, eller fluer på en varm sommerdag kan være rigtig irriterende for i øjnene. Så en cykelbrille er absolut en rigtig, rigtig god ting. En anden ting, som I skal sørge for at have med ud, det er altså et kreditkort og et sygesikringsbevis, således at I kan klare jer, om I så skal have en taxa hjem, eller I skal køre sig afsted af nogle andre, så ved de altså, hvem I er. Og de kan let ligge i cykellommen, eller alternativt i jeres lille sadeltaske under sadlen på cyklen. I den sadeltaske, der skal I altså også have et par dækjern, et lille multitool, som der kan klare de mest nødvendige, akutte opståede ting, og så selvfølgelig i hvert fald minimum en ekstra slange. Jeg så gerne, I havde 2 med, men i hvert fald som minimum en ekstra slange. Det er set før, at har man ikke slangen med, eller de her ting i orden, så er man altså nogle gange blevet efterladt alene ude på vejen, og så kan man trække hjem. Det er den hårde måde at lære at huske de her ting på. En anden ting, som der er rigtig, rigtig vigtigt på jeres cykeltur, det er at få noget væske med. I kan vælge at have noget vand i flasken, eller I kan vælge at have noget energidrik. Det er en must have med, fordi at I kan altså hurtigt komme til at gå væsketomme og kolde derude. Der er lidt forskellig energi, som man kan vælge at have med af forskellige slags. Der er sådan nogle geler, der er barer, der er energidrik. Det findes i mange forskellige varianter. Altid en god ting lige at have i baglommen, men en god gammel banan, den går man altså heller ikke helt forbi med. Den er rigtig, rigtig god til en cykeltur. Sidst men ikke mindst, sørg for at have jeres mobil med, således I kan ringe i tilfælde, at I har havari derude, eller en eller anden form for uheld, hvor I har nødvendigt at skal ringe til nogen. En god ting at have med også, det er en lille plastikpose, således at rammer I en byge derude, jamen, så kan I altså lige lægge den her lille mobiltelefon ned i en plastikpose, så den ikke bliver beskadiget. De her ting mener jeg absolut er ting, som I bør have med på jeres træningstur. I skal selvfølgelig ikke have hele kassen med. I skal bare have et par enkelte stykker af dem her med, og så kan I sagtens have det i baglommerne på trøjen, og så burde I kunne klare jer hele vejen rundt. Jeg vil godt lige fortælle lidt om øjnenes betydning, når vi cykler. Som I ved, er det jo vigtigt, at man ser
hen, hvor man kører. Øjnene styrer den direktion, du skal hen i. I kender jo godt alt det der, når man står oppe i et højhus og kigger ned på en vej, hvis I har været i New York, altså Empire State Building, og kigger ned på gaderne, så er det ligesom om, man bliver draget ned. Sådan er det også, når man er ude at cykle. Hvis man kigger på og ser et hul, skal man ikke kigge på hullet, men kigge ved siden af. Så vil man automatisk køre forbi hullet. Hvis man stiger på hullet, så rammer man hullet og punkterer begge hjul. Det samme, når vi sidder i et felt, bliver man nødt til at kigge 100 meter frem, fordi man skal kunne se slangen i gruppen. Hvis du kun kigger på baghjulet, og der kommer uro, ja, så rammer du baghjulet, og så risikerer du at styre det. Det er jo klart, at du skal fornemme, hvor du er henne i gruppen, men det er utrolig vigtigt, at man ser foran feltet, foran gruppen, så kan I se, hvordan vejen drejer osv. Det kræver lidt træning, men man skal selvfølgelig også have confidence for dem, man kører med, og tillid, det er jo så vigtigt, når man kører i en gruppe. Men tænk på, at det er øjnene, der styrer, hvor I skal hen. Jeg vil lige også fortælle lidt, når køreteknikken, når man er ude at køre i sådan en gruppe, som vi er så forskellige, så pas på med at køre for stærkt op ad bakkerne. Det er bedre, at man tilpasser farten op ad bakkerne, hen over bakken, giver dem lidt mere gas, og ned ad bakken, der kører man stærkt, så der kommer afstand imellem cyklerne. Så kan man, og når man så samtidig kigger langt frem, så kan man se, hvad der rører sig foran. Altså, det er øjnene, der styrer, hvor du skal hen. Ja, andre ting på cyklen, som er vigtige at have med, det er jo sadeltasken. Her, hvor man kan have forskellige ting, eventuelt slange og dækjern og tulle, og selvfølgelig en pumpe med. Den skal også med. Flasker, det er også, kan også godt være et problem for folk at drikke, mens de kører. Og det er jo altså vigtigt, at man lærer at tage flasken op og tage den selvfølgelig i munden og drikke. Og så skal man have den ned, og der skal man jo lære at tage flasken her og føle, man kommer ned i flaskeholderen ved at ikke kigge ned, men at kigge lige frem. Altså, man skal lære at føle flaskeholderen og så ned med den, mens man kigger lige frem. Det kræver lidt øvelse, men det skal læres. For at tale om noget sikkerhed, så er det også vigtigt, at styrepropperne er intakt sat i, for i tilfælde af styr er det farligt at få styren inde op i låret eller i maven. Så derfor er det en must, at cyklen styret er monteret med styrepropper. I det hele taget er vi alle sammen vores egen sikkerhedsrepræsentant, så vi skal jo lære at passe på os selv og også de andre. Det var lige lidt tips og tricks her fra Jørgen og jeg. Jeg håber, at I får gavn af det. Jeg håber, at I ikke får for mange punkteringer derude, men hvis I gør, så har Jørgen vist jer, hvordan I lapper et cykeldæk. God fornøjelse. Vi ses på landevejen.